Lige før den er på helspidsen, ikke? Ikke så mange mere. Jeg mener, at man hører det tal, der siger 300 dyr. Hvis det tal passer, så er det jo bestemt ikke ret mange. Men der må i hvert fald en kylling heroppe. Kyllingen. De får mere og mere pels her. Hen over efteråret, tror jeg. Så kan man se det. Er det stor vej? Ja, det er rigtig tyren, ja. Han har også noget anderledes at se på. Derovre det er det Batusi-okser, som er tarmpæg fra Afrika. Grunden vokser hele koens liv. Det betyder, at på en gammel komælk er cirka 4 gange så fed som vores komælk. Så det kunne være et rigtig godt supplement til kosten. Og sådan lille sjov ting. Ja, det var lille Kaj i midten. Så er det Emily, der står med rumpetter, eller hvad det nu kan være. Men hun går altid sammen med Emily, og det er hende, der går lige ind på den anden side. Hvor er det godt, det er. Så. Jeg skal bare lige hjemme det lidt bredere, og så du kan have på. Så tænker når du tror på. Nej, far! Og så sidder også der på det løstræ. Altså en rigtig flodhest, den er jo... Gribe. Så er det okay. Også selv. Ja. Lige pas lidt på, at man har fået fat i en rigtig ondt i hovedet. Ikke også? Har de hul i noget? Ja, ligger sådan. Jeg har filmet alle dyrene indtil videre. Jeg kan lige så godt fortsætte. Jeg har været her. Bare hop ud i den midterste. Du kan ikke komme fremad, så er det faktisk sværere. Den er lang. Det er altså helt vildt. Hvad så, Pernille? Smil. Hun har kigget sig for. Ui. Okay. Okay. Igen er inde centralt ved siden af Rasmus Hørbs. Og Sønderjyske i dag i forhold til det hold, der tabte 2-0. Det var sjovt. Ja, I må lige vente til vi er herude på Vikstøjvejen. Det går nok ikke det.
Vi har da været længe inde i safariparken. Ja, var det ikke hyggeligt? Jo. Også lidt skræmmende.